Randers HK TV tager en snak med Mia Augustesen. Mia, tillykke med det. Tak. Og det, jeg siger tillykke med, det er selvfølgelig også, at du blev en kampens spiller. Hvordan oplever du det derinde? Jamen, det er en meget intens kamp i starten. I starten af kampen, der spiller vi ikke så godt. Vi skal lige lære dem at kende og komme ind i deres fart. Men i anden halvleg spiller vi forrygende, synes jeg, især det sidste kvarter. Vi får snakket tingene igennem i pausen, og så løber vi fra dem til sidst. 7 mål vinder I med, 30-23. Er det nok? Det håber jeg. Vi skal ned og gøre arbejdet færdigt. Det er også en, jeg tror, der sidder 4.000 dernede, så det er en fed kulisse. Men vi vil i den finale, og nu skal vi træne rigtig godt i den her uge, og så skal vi gå ned og gøre det færdigt. Men de brugte også meget fysik på jer. Var de slemme ved jer derude? Jamen, i de her kampe er der mere fysik, og det er klart, men det ved vi også godt. Vi skal ned og banke til dem dernede. Vi får også test dernede, men vi skal i den finale. Tak for det. Det var så lidt. Men 7 mål, altså det burde være nok, Katrine, eller hvad? Eller tør du ikke helt håbe alligevel? Nej, jeg håber selvfølgelig, men jeg tror først noget, når vi står efter kampen, fordi Europacup, der kan alt ske. Det lyder rigtig mærkeligt, men det er bare specielt på en eller anden måde, og det kan være et helt andet hold, vi kommer til at spille imod på sådan, og spændende bliver det. Og det er rigtig spændende kampe, som I er begyndt at spille nu, Katrine, med både slutspil og alting. Og det kunne man også fornemme fra kampens start af. Der bliver altså ikke givet ved døren. Hvor meget flytter det jer, det her, at komme ud i de her kampe? Det skulle gerne flytte os rigtig meget som hold. Det er sådan nogle kampe her, vi har brug for at kan lægge et niveau mere på, så vi kan blive mere stabile. Så at når vi kommer til de her kampe, jamen, så ved vi, hvordan det er. Vi ved, hvad de forskellige de gør. Og også måske få lidt mere ro på, så det ikke bliver stress og for mange boldtab. Og så får vi også få nogle perioder i kampene, hvor at vi sådan lige kan trække fra. Hvad vil du sige, I har fået af vigtig lektie inden returopgøret mod Arbor? Vi har i hvert fald fået set, at deres højre bak, hende skal vi have fat i. Og så har de altså også det der med at spille fløj til streg, og det gjorde de rigtig godt. Det skal vi i hvert fald være ops på dernede. Tak for det. Tak slet.